Dette er historien om drenge på et børnehjem i Danmark. Han havde nogle hænder, som kunne dække hele et barnehoved, og han brugte dem flittigt. Og så havde han et trick. Han røg pibe, kan jeg huske. Og den kastede han op i luften, og så kunne man simpelthen ikke lade være med at kigge efter den pibe. Og så fik man en, som man trillede. Han var ekspert i at give specielle øre til ud. Der er flere drenge, der har fået ødelagt deres trommehinder op. Det er historien om to mænd, der har valgt at fortælle om den barndom, som staten fandt var bedst. Det er også historien om de lærere og ansatte, som havde ansvaret for deres opvækst. Jamen, de var gule og blå og var jo slet ikke til at vise frem. Og derfor så lå de på sygestuen, indtil de kunne vises frem igen. Det er også historien om, hvordan en psykiater foretog medicinske forsøg med børn, uden at kende følgerne. Man må sige, man med statens velsignelse har banet vejen for, at de skulle udvikle et betydeligt misbrug i en ganske tidlig alder, som givetvis har været dødeligt for mange af dem. Det skete i 60'erne, da Danmark var præget af vækst, udvikling og oprør. Men disse drenge havnede i en tidslomme på et hjem med opdragelsesmetoder fra en helt anden tid. Jeg kan godt forstå, hvis de i bakspejlet ikke har fortrængt ondskaben, så vil det stadigvæk stå lysende klart hos dem. Det kan jeg godt forstå. Det er så en familietur, hvor jeg er med på et af dem til Møns Klint. Der er min farfar og min far. Arne Roel Jørgensen vokser op i Københavnerforstaden Holte. Han er det mellemste barn ud af en søskende flok på 5. Der er et billede af mig der. Jeg havde ikke ret meget lyst til at gå i skole. Jeg synes, det var sjovere at tage med skoletaske og så tage tog til København. Det er vores hus oppe i Holte, som min far selv byggede. En dag bliver Arne hentet af børneværnet. Ingen af forældrene er hjemme, da det sker. Værnet reagerer på Arnes pjekkeri fra skolen. Jeg skulle følge med. Så bliver jeg sendt på et børnehjem. Det øjeblik, det har jeg stadigvæk i erindringen. Og står der totalt magtesløs. Et fremmed sted. Med sommerfugle i maven og vide, at du var helt alene. Okay. Godhavn var i 60'erne et af Danmarks største og mest respekterede skolehjem. På papiret er det et hjem for adfærdsvanskelige drenge, men i virkeligheden var der ikke nogen klar linje i, hvem der blev sendt til Godhavn. Derfor blev også drenge som Arne med højt skolefravær eller andre milde forseelser sendt til Godhavn sammen med forhærdede ungdomskriminelle. Arne er 14 år gammel, da han kommer til drengehjemmet. Det var ikke Guds bedste børn. Det er sådan at sige. Det var børn, som ikke makkede ret, som han sagde dengang. De skulle have en ordentlig opdragelse. Med den tids opdragelsesmetoder. Og det var ydmygelse og bank. Det var tugthus, vil jeg kalde det. Jeg kan ikke huske alle navnene, men jeg kan... Deres ansigter er printet dybt i mit sind. Johnny Vinblad Jensen voksede op i et arbejdermiljø på Nørrebro i København. Johnny pjekkede jævnligt fra skole og blev indblandet i små rapserier og knallertyverier. Derfor ender han i en alder af 12 på Godhavn. Jeg kan huske min ankomst, og den første, jeg møder, det er forstander Bæk. Og jeg kan, når jeg tænker på det, kan jeg næsten mærke, hvordan mit blod fryser til is, fordi hans øjne var simpelthen så stikkende. Og han, når man kigger på det som en lille dreng der, ikke, så han jo rigtig, rigtig uhyggelig ud. Godhavn havde dengang plads til 70 drenge i alderen 12-18 år. De større drenge var lærlinge på hjemmets gartneri, smedeværksted eller snedkeri. De mindre drenge, som Arne,
gik i skole for hjemmet og skulle arbejde om eftermiddagen. Ligesom de andre drenge får Arne en seng på den fælles sovesal. Det var en dreng, som havde hjemmeve, lå på sovesalen. Og deroppe var det sådan, at man havde sådan en lille bur, hvor den lærer, der var på vagt, han sov. Det var sådan en lue, ligesom billetlue, hvor han sidder og holdt øje med, at vi opførte os ordentligt. Og at vi ikke larmede, og vi sov. Og han lå og græd, og han fik besked på flere gange, at han skulle holde sin kæft. Og han blev ved med at græde. Og så gik læreren hen til mig og bankede ham, og han blev ved med at græde. Så endte det til sidst med, at han fik ham til at makke ret, men det resulterede så også i, at drengen havde fået brækket en arm. Der var jo mange lærere deroppe. Dem, jeg nok husker mest, det er jo nok dem, som var nogle grove, sadistiske personer. Og dem, der ikke var det, havde jo nok ikke så mange andre muligheder. Specielt en af lærerne gør et stort indtryk på Johnny. Ja, han var ikke nogen rar mand, nej. Også det, man kunne se, han nød det. Man kunne virkelig se, han... det var ligesom et skuespil, det havde en begyndelse, og så oparbejdede han et raseri, og så kom jo tæverne. Og så lignede han en, der havde fået orgasme bagefter. Man var ligesom nødt til hele tiden at gøre helt nøjagtigt, som det blev sagt, fordi ellers vidste man, så det så ondt på en. Hvis du ikke gik på den rigtige måde, når vi gik i en trop, når vi skulle ud til et andet sted og grave noget jord, så fik vi et par på hovedet. Det er svært at forklare. Det var jo hele tiden forkert. Godhavn blev i de år ledet af forstander Christian Bæk. Bæk nød stor respekt i hvide kredse. Men for Henning Clausen, som blev ansat som lærerpraktikant på Godhavn i 1968, blev Bæk ikke noget forbillede. Det var jo for mange børn et helvede at bo i, ikke? Og hvad, hvis man kunne komme væk, så var det jo fint nok. Men de kom så for det meste altid tilbage igen, og så skulle de ind og stå til regnskab. Og han kunne så, hvis han var meget vred, så smed han dem ned på sofaen og satte sig sådan op på deres mave og brystkasser og nærmest trykkede luften ud af dem. Og ellers så fik de nogle bank, regulær bank, ikke? Altså de blev slået i ansigtet og på kroppen og blå mærker, ikke? Altså hævet på kinden, og det var, du var ikke i tvivl, hvis du så. Det var et forslået menneske, ikke? Så altså, det ligner det nærmeste, det er, hvis man ser sådan et billede af en, det har været på et værtshus, og man siger, det har været et værtshus slagsmål, og så kommer der en ud af blå på den ene side af hovedet og sådan noget. Så blev de lagt op på sygestuen, og der kunne de så være op, indtil de fik normal menneskefarve igen. Og det er også uhyggeligt at tænke på, at det har man gået i sådan et hus, hvor det er sket, og hvor det skete. I dag driver Henning Clausen sammen med sin kone selv et opholdssted for unge. Han har brugt sit liv på at fjerne sig så langt som muligt fra de pædagogiske metoder, han siger, han oplevede på Godhavn. Det var voldsomt. Så, og jeg forstår stadigvæk ikke, hvorfor man ikke griber ind, eller jeg ikke griber ind. Men det var ikke, det lå ikke i tiden, at man greb ind eller gik videre med sådan noget. Reglerne for, hvordan man skulle behandle børnene, var klare. Frem til 1967 måtte lærere og ansatte give to lussinger, uden at det skulle indberettes. Men i 1967 blev det helt forbudt at slå børnene. Det er året før Henning Clausen bliver ansat. Arnes gamle optagelser, som han selv har filmet, mens han var på Godhavn, er det eneste fysiske minde, han har fra de år. Her har vi en af lærerne. De kunne sagtens finde en grund til at give os nogle øretæver. Det var slet ikke noget problem. Johnny interesserede sig for at fotografere. Han købte et kamera for sine konfirmationspenge og fik på den måde indfanget få øjeblikke fra sin barndom. Her et portræt af ham selv som 14-årig.
det er et kapitel i mit liv, som jeg har forsøgt at få til at forsvinde. I dag bor Arne og Johnny vidt forskellige steder i landet. De har kun mødt hinanden på internettet, hvor de sammen med en gruppe gamle elever skriver om deres oplevelser på Godhavn i 60'erne. Jeg kan næsten komme i tvivl om, jeg har oplevet det faktisk. Og så i og med at snakke med nogle af alle de der drenge, og de har nogle oplevelser, som jeg kan huske selv fra den tid, så får jeg jo sat situationer og navne på, og at det er virkelighed, og det ikke er mig, der husker forkert. Så på den måde er det jo godt for mig. Altså på en eller anden måde har vi noget fælles, ikke? Vi er ude for, ikke? Det løser måske også lidt op for nogle af de låste døre, som man har med tykke hængelås på. Hej. Hej. Jeg er Sanders. Hej. Arne og Johnny er på vej tilbage til deres barndom for at gense det sted, som de har tilbragt mange år med at glemme. Jamen, jeg må have mig en smøg. Du har holdt op med at rulle den selv. Ja. Jeg har en kæft, mand. Det var det lukker, så bliver det 0-0. Det bliver rullet af, og så var det skodderne. Ja. Et kæmpe midterparti, hvor man kunne gå ind under, og så var der ude i venstre side, når man kravlede op af en lille trappe der, så var brandskuddet deroppe. Det var også et sted, vi tydede hen for at gemme os lidt, fordi der havde vi lidt fred og ro. Så kunne vi sidde deroppe og snakke med hinanden og fantasere og sådan være drenge sammen, ikke? På et tidspunkt kom der en ung gut heroppe, som ikke burde have været her. Og han var ved at gå i stykker af at være her. Så fandt vi på, at det skulle ud, som om han havde forsøgt selvmord. Så vi gjorde det, at vi kvælte ham, til han blev blå i hovedet. Og så hentede min lærer og fortalte, at han havde forsøgt at hænge sig, og vi havde skåret ham ned. Og så efterfølgende kom han hjem. Det var det, vi fik at vide, ikke? Og han havde tit været mine tanker. Hvordan det er gået ham hen senere i livet, ikke? Så ham vil jeg meget gerne træffe igen. Ser mindre ud, end jeg husker det dengang. Jamen, for mit skyld kan vi da godt gå. Sådan har jeg det. Så der er minder, jeg kan se frem for mig stå og dele tandpasta ud. Oppe i væggen der, og jeg kan se, hvad der sker, når det ikke går hurtigt nok. Hvordan han gennembryler en lille dreng og sparker ham, når han ligger ned på jorden. Ham, den lille dreng, der gik ud over den aften, han var også en af dem, der næsten aldrig fik besøg. Han var virkelig god til at udvælge de svageste. Og det kunne vi bare ikke klare. Vi kunne ikke klare at se det mere. For første og eneste gang oplevede Johnny, at drengene i samlet flok gjorde oprør mod en lærer. Os, der var større, vi fik simpelthen nok af det. Og vi tog ham og smed ham ud over gelænderet med hovedet nedad. Det bedste, jeg kan sammenligne det med, det var, hvis jeg i dag kom i en situation, hvor det var et spørgsmål om liv eller død. Og jeg tror, det var sådan, vi oplevede det. Og vi var tændt af raseri og tænkte ikke på konsekvensen. Men han overlevede jo. Det var der mange af drengene her, der ikke gjorde. Der var mange, der tog deres eget liv hen ad vejen. Mange er døde med en sprøjte i armen. Først i 1970 skete der for alvor forandringer på Godhavn. I direktoratet for børneforsorgen blev en ung mand ansat som inspektør for børnehjemmenes drift. Og det skabte dønninger langt ind i den danske børneforsorg.
Oscar Plougmann indførte helt nye rutiner for besøgende på hjemmene. Han kom uanmeldt og insisterede blandt andet på at snakke med både børnene og medarbejderne. Normalt så var det stort set kun forstanderen, der blev hilst på, og så, så blev der gået en runde, og så så kørte man afsted igen. Så de var meget forundret over, at jeg også ville snakke med medarbejderne, og det med børnene, det var de nærmest chokeret over nogle steder. Oscar Plougmanns metoder førte til en række sager på danske børnehjem. Der fik det konsekvenser for medarbejdere, som måtte finde andet arbejde, eller som ikke avancerede til den stilling, de regnede med, fordi de ikke havde fulgt spillets regler. Også på Godhavn får samtalerne med børnene alvorlige konsekvenser. Og der er der også på Godhavn været en situation, det kan der ikke ske noget ved at sige, det er så almen kendt, hvor en medarbejder fik 2 timer til at pakke sine sager, hvis han ikke ville have det at anmelde til politiet. Så der har også foregået nogle ting der selvfølgelig. 6 af de ansatte på Godhavn får påtaler. Ingen af sagerne ender i retten. For Arne og Johnny kom Plougmann for sent. De var flyttet fra Godhavn og fik ikke glæde af det nye, skærpede tilsyn. Men jeg startede med at ligge her. Min seng stod lige herhenne. Og så kom jeg så ind i et blot tomt vand, ikke? Der var der ikke trappe dengang, var der det? Blåtårn var et rum lige ved siden af den store sovesal. I Blåtårn så de drenge, der tissede i sengen om natten. Det var frygteligt. Altså, det var en helvede, simpelthen. Også fordi, vågnede du ved, at du havde tisset i sengen, ikke? Jamen, så vidste du også, hvad der skete om morgenen og stoppe, ikke? Så blev man jo latterliggjort af lærerne, ikke? Og så hvis han så kunne få de andre med på den, drengene, så var det endnu smartere. Så var de jo fredet klasse af samtidig. Så blev de ikke generet så længe, at de hjalp ham med at genere en. Det var grotesk. Og nogle af drengene, de blev også beordret derned udenfor. Og skulle stå derude i undertøj, ikke? Med alt det våde sengetøj, ikke? Så alle kunne se, at ham her, det er altså en af dem. Ikke? Både Arne og Johnny bad i forbindelse med optagelserne til dette program om at få lov til at se deres journaler fra tiden på Godhavn. Sekretær Inger Møller gik i arkivet for at finde de gamle mapper. Det har været meget spændende, men det har også været lidt trist, synes jeg, at læse på den tid, at Godhavn var, som den var dengang. Jeg har været nede i Godhavns allerældste arkiver og fundet jeres papirer fra den gang, da I var her. Mapperne indeholdt personlige breve, udtalelser fra lærere og fra forstander Bæk, beskrivelser af psykiatriske undersøgelser samt detaljerede fortegnelser over ferier og udgange, som drengene havde i løbet af deres ophold. Så nogle udtalelser, som Lækker og Dr. Ostenfeldt har skrevet om mig, hvor man mener, det ville være godt, at jeg blev her. Og fik taget en 8. og 9. klasse også. Så jeg var ikke helt forkert på den, da jeg gik med en evig frygt om, at jeg skulle blive heroppe. Så det har også åbenbart været meningen. Der kan jeg se, at de har offret 617 kroner på mig til tøj, da jeg skulle hjem. Jeg håber ikke, de har slået deres budgetter helt i stykker. Men der dukker en overraskende oplysning frem i papirerne. Med gnidret håndskrift står der, at Arne har fået et præparat ved navn Truxal i forbindelse med, at han tissede i sengen. Det er jo lige til at brække sig over, for at sige det pænt. At mennesker kan give børn og unge sådan nogle ting.
kataloget kan man læse, at Truxal er et middel, som bruges mod psykoser og depressioner. Så det ryster mig dybt, at man har fået sådan et slags billede. Men hvem besluttede at give Arne Roel Jørgensen Truxal, fordi han tissede i sengen? Og var det kun Arne, der fik medicin på Godhavn? Erik Nørgaard blev ansat som første assistent på Godhavn i 1965. Kan du huske, at børnene fik medicin? Ja. Valium. Det var jo en kant syg Ostenfeldt, Dr. Ostenfeldt, som han hed. Han kom jo, jeg husker ikke, hver 14. dag, eller i hvert fald ret hyppig. Og det var ham, der stod for medicinen. De fik valium og amfetamin. Og det var... Det var noget, vi havde lov til at give dem. Altså det var i på vagtværelset på afdelingerne i et medicinskab, og det var pædagogerne, der udleverede det. Og det blev ordineret af psykiatrisk tilsyn, som dengang var Ib Ostenfeldt. Ib Ostenfeldt var gennem 13 år tilsynsførende psykiater på Godhavn, og altså den, der ordinerede valium og amfetamin til Godhavns drenge. Valium er et beroligende og sløvende middel, der oftest bruges til at dæmpe angst og uro. Amfetamin derimod virker opkvikkende og stimulerende. Man bliver aktiv og udadvendt og føler, at man har ubegrænset energi. Begge stoffer er stærkt vanedannende. Beroligelsen, det er jo gennem valium, og amfetamin skulle så være, at de ikke sejlede helt hen. Men stadigvæk kunne lave et stykke arbejde og gå i skole og passe de ting. Ostenfeldt beskrev sine oplevelser og dispositioner i anerkendte tidsskrifter som Ugeskrift for Læger. Her beskriver han indgående sine forsøg med børnene for sine lægekolleger. Den medikamentelle behandling er en ny dato og rummer vide perspektiver. Det drejer sig om de mange nye farmakologiske midler, der i de senere år er taget i brug over for nervøse af alle kategorier. I det er dog udtrykkeligt bemærker, at behandlingerne endnu må betragtes som forsøg. Men efter mit skøn, vellykkede forsøg. Det var ikke noget med, at man skulle have en vis alder for at få det. Sådan husker jeg det ikke. Det var, hvis Ostenfeldt vurderede dem, at de havde behov for det, så fik de det. Jeg husker dem fra 12 år op efter. Var det kun de store drenge, der fik? Nej, det tror jeg faktisk. Det kunne meget vel være, de store drenge, tror jeg faktisk ikke fik. Jeg mener, det var faktisk de yngre, altså fra 12 år, måske op til en 14-15 år. Altså dem, der fik, de fik det over lang tid. Sådan husker jeg det. Altså valium i løbet af dagen og amfetamin om morgenen. Ja. Og det har du været med til at udlevere også. Ja. Så du har set det, du ved det. Ja. Men det var heller ikke alle, der fik det. Det var nogen. Det var noget ordineret, altså noget specielt for den enkelte elev. Hvor mange børn taler vi om? Hver tredje eller sådan noget, ikke? Altså det er svært at sige, det kan jeg ikke se. Men jeg synes i hvert fald igen set i bakspejlet, at det var en underlig form for behandling. Ostenfeldt journal over, hvor mange børn, der fik medicin, og hvor store doser, der blev givet, findes ikke længere på Godhavn. Og heller ikke i statens arkiver. Mange af svarene ligger dog stadig her i kælderen under Godhavn, i børnenes personlige journaler. Men kun de tidligere elever selv kan få lov til at få aktindsigt i disse papirer. Men gjorde man det stadigvæk, da du forlod Godhavn i 70? Der foregik det stadigvæk. Det tror jeg bestemt, det gjorde, ja. I en artikel i Ugeskrift for Læger skriver Dr. Ostenfeldt om sin brug af Librium, et stærkt vanedannende præparat, tæt beslægtet med Valium. Han kommer også ind på det, han kalder et stof beslægtet med ferietabletter, og det kan meget vel være den amfetamin, som en af de tidligere læger husker. En elev, der var tilbøjelig til eskapader, blev nem og fornuftig ved ordination af et stof beslægtet med ferietabletter, som virker stimulerende på hjernen. Han bad til sidst selv om midlet, når han mærkede, at der var uro i anmarsch. Henrik Rindum er en af Danmarks førende forskere i rusmidler og deres effekt på ganske unge kroppe og hjerner. Jeg tror ikke på, at han har været i ond tro, da han gjorde det her. Han har med begejstring konstateret, at han kunne få de her unge mennesker til at blive rolige på medicamenter. Men kombinationen af Librium kombineret med amfetamin i en så ung alder,
igennem en længere periode, så er de blevet gjort til misbrugere i en eller anden grad. I 1960'erne vidste man ikke, at librium og amfetamin er vanedannende, og at børnene derfor på ganske få uger kunne blive afhængige af stofferne. Og jeg aner ikke, hvordan de blev nedtrappet, eller altså det ved jeg faktisk ikke. Altså, de fik det, og så var det det. Ikke? Altså, jeg ved faktisk ikke, hvad man gjorde. Altså, det blev der ikke snakket om. Man må sige, man med statens velsignelse har banet vejen for, at de skulle udvikle et betydeligt misbrug i en ganske tidlig alder, som givetvis har været dødeligt for mange af dem. Tak for at du ser os. Jamen, selvfølgelig vil jeg det. Ja, og velkommen. Så er I tilbage. Ja, eller frem. Eller frem, ja. 40 år. Godt og vel er det siden. Tilbage på Godhavn. Her mødes Johnny og Arne med Søren Skyt, som i dag er forstander på skolehjemmet. Og når jeg sådan tænker over, du siger 40 år, ja. Det er jo lang tid, og alligevel er det jo ikke. Ikke, nej. Men der, hvor jeg næsten synes, der er længere, det er det menneskesyn, hvor man, når man hører det menneskesyn, som var på steder som Godhavn dengang og så i dag, så og man skulle give et bud, så ville man næsten sige 100 år. Ja. I dag er Johnny plejer på et psykiatrisk hospital og selvstændig psykoterapeut. Han er far til 3 drenge, hvor de 2 stadig bor hjemme. Det at knytte tætte relationer, det har været svært for mig i mange år. Og det har været noget, jeg har måttet øve mig på. Og det tror jeg er noget af det, jeg har haft med mig på Godhavn. Fordi Godhavn var jo ikke et sted, hvor man knyttede meget tætte relationer til andre mennesker. Fordi du vidste jo aldrig, hvornår at den anden side af medaljen vendte, for det gjorde den jo tit. Man var inde i varmen, og man var ude af varmen. Arne er selvstændig computerekspert. Han hjælper blandt andet politiet i sager om pædofili og anden kriminalitet. Han er far til 3 børn. Børn fra dengang har krav på en eller anden form for, at der bliver taget nogle ting op om ens, hvad var det, der foregik. Jeg nægter at tro på, at man ikke vidste noget om sådan nogle ting højere op i systemet. I børneværnet, i hele taget, inden for det kommunale og det offentlige. Det nægter jeg at tro på. At de har, føler jeg, bare stiltigende accepteret, og sådan var det. Jeg er en del af Godhavn, og derfor berører det jo også mig, at der er mennesker, der har oplevet det på et sted, hvor jeg er så glad og stolt af at være. Jeg ville da ønske, du havde været der, da jeg kom her. Fordi Godhavn er jo et godt sted i dag. Ja, det gør jeg. Og vi savnede jo en voksen, som tog os alvorligt, og som ville os noget godt. Ikke? Mm. Det fandtes der ikke dengang. Mm. Altså.